Jeg kører lige nu i en bil, hvor man måske kan sige, at den er et svar på et spørgsmål, mange af os ikke har stillet. Det her, det er R-udgaven af Volkswagens T-Roc, altså en crossover med en rimelig heftig motor. Ude foran, der ligger 2 liters motoren med turbo fra blandt andet Golf R, og vi taler altså 300 hestekræfter, firehjulstræk, dobbeltkoblingsautomat, gearkasse og 400 Nm. Og hvorfor skal vi nu have det i en crossover? Jo, markedet har jo bare bevæget sig, og det kan godt være, at der ikke er frygtelig mange kunder til den her bil i Danmark, men i rigtig mange andre lande, blandt andet her i Frankrig og England og i Tyskland, der vil der være kunder til en crossover med mange hestekræfter. Og beviset det findes jo allerede i form af blandt andet Audi SQ2, BMW X2, 35i og Cupra Ateca. Og det her er altså en bil i samme kategori og også samme prisklasse. Vi er op i 555.000, og det er mange penge, men konkurrenterne er faktisk også dyrere. Volkswagen har fokuseret på at gøre det her til en harmonisk bil, samtidig med, at man har ønsket at gøre tyngdepunktet så lavt som muligt. Og hvis jeg skal sige, om det fungerer eller ej, så er jeg faktisk overrasket over, hvor godt det her det fungerer. Volkswagen har arbejdet rigtig meget med både undervogn og styretøjet, og hele balancen er rigtig, rigtig fornem i undervogn og styretøjet. Især firehjulstrækket, som er ændret i forhold til Golf R, til at arbejde sådan lidt mere livligt og lidt mere frit med bagvognen, altså gør, at der bliver sendt kræfter hurtigere om til baghjulene. Og det har også den effekt, at man bliver smidt lidt mere rundt i svingene, og der bare er mere liv i køreegenskaberne. Så fra at jeg troede, at det her det ville være lidt et mislykket projekt, så står jeg altså med en både komfortabel og for en CUV, altså crossover, i hvert fald ganske skarpe køreegenskaber. Og så den her 2 liters motor med 300 heste og 400 Nm, den er altså lidt af en perle. Den har noget af den bedste lyd, man får i den her type motor, og er bare klart en af de bedste motorer i den her størrelse. 0-100, 4,8 sekunder og 250 km i timen på toppen. Det er ikke en begrænset topfart, det er en topfart, der er sat af, at T-Roc er noget højere end en Golf R, så det er altså luftmodstand blandt andet, der gør det. Og Volkswagen har brugt meget tid på Nürburgring på at afstemme den her bil, ikke fordi den skal bruges på bane, men for at sikre, at den er virkelig kompetent. Og de har sagt til os hernede, at den stort set er lige så hurtig som en Golf R på Nürburgring. Og det siger jo virkelig noget om den her bil. Og igen, så vil jeg lige slutte af med at sige, at jeg kom herned med den forestilling, at der ikke var mange følelser i den her bil, at der ikke var meget at komme efter. Men den er absolut sjovere og langt mere velafstemt, end jeg havde forudset. Så selvom vi ikke ser mange af dem i Danmark, så er det altså en rigtig fin GTI crossover Volkswagen har skruet sammen.